Med udgangspunkt i Glamour Eye Lip Palette har Jane Iredale skabt dette diskrete hverdagslook, som vi kalder holiday shopping. Du starter med at påføre Pure Pressed Eyeshadow i Cappuccino på den yderste del af øjenlåget og i globelinjen med crease-penslen, der er en af de 3 penselhoveder på Snappy Brush Wand, som også er en del af Jane Iredales Christmas Collection. Animettis base er lagt for inden. Du kan påføre et lag Smooth Affair Facial Primer og Brightener i hele ansigtet med fingrene og lad den absorbere, og derefter påfører du Dream Tint i din favoritfarve på ansigtet, også med fingerspidserne. Når du lægger Cappuccino på, så sørg for at få den tonet rigtig godt ud, så der ingen hårde streger bliver at se. Skift nu til Smudge penselhovedet og påfør Cappuccino langs den nederste kant. Husk at tone godt ud her også. Nu påfører du Pure Pressed Eyeshadow i Hush på den inderste øjenkrog med Jane Iredales eyeshadow pensel. Og på brynsbenet med den samme pensel. Tone Hush ud, så den blot ligger som en highlighter på brynsbenet. For at fremhæve dine øjne endnu mere, lægger du Pure Pressed Eyeshadow i Double Espresso på med Small Fluff penslen. Alle skyggerne til øjenmakeupen finder du i Glamour paletten, som er en del af Jane Iredales Christmas Collection. Husk at komme helt ned langs vipperne for ekstra dramatisk effekt. Vipperne plejes med Pure Lash Extender og Conditioner. Og du afslutter øjenmakeupen med et flot lag af Pure Lash Lengthening Mascara i farven Brown Black. Kinderne gives frisk glød med Just Kissed i Forever Pink, lige på kindens æble og blendes ud med fingrene. God fornøjelse!